Hej Sofianus, og velkommen til den her video. Det her, det er ikke den officielle start på den her vlog, og det kommer jeg sådan til at se. Der kom noget til min opmærksomhed i dag omkring nogle nye regler, omkring hvad man sådan ligesom deler. Og jeg ved godt, at der har været sådan meget på vinde omkring reklame, noget med hvad man snakker om på nettet i det hele taget. Der er nogle forskellige regler, som er nye i forhold til markedsføring og sådan noget, og det får mig bare til at føle, at jeg skal være mere påpasselig med, hvad jeg sådan snakker om overhovedet. Om det så er reklame eller ej. Især sådan, når det ikke er reklame, fordi hvis folk så tror jeg et eller andet, eller hvis folk sådan feedback på, hvad fanden... Altså, verden er bare begyndt at være sådan meget indsnævret, synes jeg, omkring rigtig, rigtig mange ting. Og der er nogle ting, jeg godt forstår, og så er der andre ting, jeg ikke forstår særlig meget. Og jeg synes også, at der er en hård, fin grænse med, hvad man sådan skal putte mundkurv på, og hvad man skal sige er ulovligt, og hvad man skal sige er lovligt. Men det er en helt anden samtale. Men for god ordens skyld, der vil jeg bare gerne lige lave en disclaimer omkring nogle af de ting, jeg sådan får gjort. Jeg er begyndt at gøre nogle ting i min alder af næsten 26 år, for at lave mit udseende en lille smule om. I den her video, der får jeg for eksempel lavet microblading på min øjenbryn af en rigtig, rigtig dygtig sygeplejerske. Hun er færdiguddannet her om en måneds tid, og hun er så sød og dejlig, og jeg har været nede i butikken, som hun arbejder i mange gange, fordi min kosmetolog er der også, og jeg får lavet vipper hos hende, og jeg har også planer om at få tandblegning og alt muligt andet. Det er bare det, som jeg har lyst til at bruge mine penge på, og jeg skammer mig ikke over at få lavet de her ting, jeg vil gerne være meget åben omkring det, og jeg har altid været en person, der sådan har delt alting. Og så en gang imellem før i tiden, der har jeg kunne få rabatkoder og sådan noget til jer, fordi jeg synes, at det er fedt at sådan kunne hjælpe jer med at få tingene lidt billigere, hvis det er, men fordi at der nu er nogle regler, så tør jeg ikke engang til at sådan spørge omkring det mere, eller lave samarbejder omkring noget af det mere, selvom at nogle ting er sådan, det må man gerne, hvis det er over 18, men så alligevel må man ikke, altså sådan, jeg rigtig mange ting. Og jeg gider ikke noget i alle de der detaljer og sådan noget. Men jeg får lavet det her, og det er mit eget valg, og det er noget, jeg sådan har gennemtænkt. Jeg har haft lyst til at lave nogle ting i noget tid, og så jeg så, at hun kørte sådan et junitilbud, hvor hun kørte 20% på det her, og så tænkte jeg, ved du hvad, det er et tegn. Jeg har lyst til at prøve det her, og det er det, jeg gør. Ja, og jeg har været så heldig at få lov til at filme det. Jeg synes, at det er rigtig god content, og igen, hun er virkelig sød, og jeg skal også ned og få touchet det op om 6 uger hos hende, og i næste uge skal jeg ned hos hendes kollega, som jeg har startet hos, og så har lavet noget med mine vipper også. Og når jeg kommer af min SU, så har jeg lyst til at bruge penge på mange flere ting, og det er lidt min måde at opsmykke mig selv på, hvis man kan sige det på den måde. Jeg har også fået tatoveringer før i tiden. Jeg har planer om at gerne vil have tatoveringer igen senere hen. Jeg synes, at man skal gøre lige præcis det, man har lyst til med sin egen hud. Man skal gøre det uden judgment, og det er også derfor, at jeg nogle gange bliver sådan lidt i tvivl omkring de her love, fordi det går ud over rigtig mange mennesker. Og der begynder at være sådan en lille ting omkring ytringsfrihed også, fordi at der bliver en rigtig stor gråzone med ting. Og det er bare mit synspunkt på det, og det er mine meninger til det. Jeg er ikke sådan en, der for eksempel har lyst på nuværende tidspunkt i mit liv til at for eksempel få lavet bryster eller få nogle større operationer på den måde. Jeg bruger nåle i min hud på andre måder. For eksempel med sådan en microblading, som er semi-permanent. Det er noget, der godt kan forsvinde efter noget tid. Og det kommer ikke ned særlig dybt i huden, ligesom en tatovering gør det også, derfor det er semi-permanent. Jeg er sikker på at gøre det hos professionelle mennesker, som virkelig ved, hvad de har at gøre med. Og jeg stoler på dem, som jeg får lavet det hos. Og igen, det er en velovervejet beslutning, som jeg har lyst til at tage på min krop. Selvfølgelig kan man have indflydelse på folk, når man sådan ser videoer og sådan noget også. Men på samme tid, så synes jeg også, det er fedt nok, at man kan snakke om. Fordi jeg går også ind og sådan opsøger en masse ting for at få en masse ting at vide og blive mere educated omkring, hvad det er, jeg skal til at tage en beslutning om. Så der er sådan igen en gråzone med ting. Og jeg bliver bare sådan meget paranoid omkring, hvad jeg sådan må snakke om og hvad jeg ikke må snakke om. Fordi jeg ved godt, det er reklamelov, men på samme tid, så bliver jeg sådan, må jeg overhovedet snakke om det, sådan i det hele taget. Jeg vil bare gerne være meget, meget ærlig og sige, at det stresser mig lidt ud, fordi jeg begynder at blive virkelig, virkelig forvirret omkring, hvad jeg overhovedet må sådan snakke om med god samvittighed. Fordi jeg tænker rigtig meget over, hvad jeg poster. Også bare sådan noget med, når jeg bare poster madvideoer, så begynder jeg at tænke over sådan, man kan det trick nogen? Og sådan, det vil jeg jo heller ikke, men sådan, jeg vil bare heller ikke undskylde for, hvad jeg poster og hvad jeg deler og hvad jeg gør med min krop, om det så er mad eller om det er kosmetisk eller om det er noget helt andet. Jeg er begyndt at gå rigtig meget op i hudpleje det hele taget og mit ansigt og min krop, og jeg begynder at tænke rigtig meget over hvad jeg bare det hele taget foretager mig. Og så er der delte meninger også omkring hvad der er rigtigt og forkert, men det her, det er hvad der er rigtigt for mig. Jeg stresser en lille smule omkring
tingene efterhånden, men der skal heller ikke så meget til at stresse mig. Jeg er et meget følsomt menneske. Gør hvad I vil, pas på jer selv, vær educated med, hvem I sådan er hos. Jeg kommer til at linke, hvem jeg er ved, og hele den forretning dernede elsker jeg. De laver også negle, men jeg må ikke få lavet negle på grund af mit job. Men hvis det er noget, som I har lyst til, så er det også et andet. Jeg synes bare, de fortjener en kæmpe stor klap på skulderen. Og jeg har bare lyst til at skrige til hele verden omkring den her forretning. Fordi alle pigerne, der er dernede, er bare så skønne og så søde. Og de kalder bare en smukke. Og sådan, man får bare det største selvtillidsboost af at være dernede. Og sådan, I just love it. Og jeg har lyst til at støtte dem så meget, jeg overhovedet kan. Og jeg er også virkelig taknemmelig for, at jeg måtte filme. Næste gang jeg laver en video omkring det her, så kommer jeg ikke til at undskylde lige så meget, vil jeg bare lige sige. Det her, det er en lidt lang forklaring på det. Jeg skal lige finde rundt i alting, og mit hoved er bare sådan ved at eksplodere lige nu, fordi som sagt, jeg har bare nogle holdninger og nogle bekymringer til det. Nyd vloggen, nyd videoen, jeg elsker jer, og ja. Yeah. Hello Asifans, og velkommen til en ny vlog. Jeg skal ned og have ordnet bryn for første gang i mit liv. Jeg har aldrig fået ordnet bryn før, fordi jeg sådan har været ret tilfreds med, hvordan de sådan ser ud. Men jeg har nogle pletter, nogle steder og sådan noget, som ikke er så fyldt ud. Sådan der. Sådan her. Og sådan, når jeg farver dem og sådan noget, så kan man se en tydelig forskel. Farver dem med makeup, ikke sådan med farvning. Men jeg skal have lavet sådan noget specielt, når jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg kommer til at filme dernede, og så kan vi der sådan lige forklare lidt mere af, hvad det er. Det gør vi. Men jeg skal snart ud af døren, og jeg glæder mig helt meget. Det tager 2 timer. Hvis det ikke tog så lang tid, men det tager 2 timer. Jeg troede sådan top allerhøjest 1,5 time. Men det er rigtig godt vejr, det er ligesom i går, og det glæder jeg mig rigtig meget til at komme ud i, før jeg sådan skal på job. Jeg skal se min kæreste også, efter at jeg er færdig med det her. Og sådan, det bliver bare en rigtig travl dag. Jeg er ikke ked af, at jeg ikke får mere tid med ham, end jeg gør. Men et par timer er bedre end ingenting, så... Jeg er kommet en lille smule tid før, but I'm here. Og det er sådan lige ved Aros. Mega dejligt centralt. Men jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at se ud bagefter. Jeg tager lige før og efter billederne har lagt dem. Måske. Men det er faktisk rigtig fint, det der. Jeg tror, det er en video, jeg ikke det. Du kan bare tage den, så jeg vil poste. Nej. Jeg har aldrig rigtig fået lavet noget ved min bryn, fordi jeg sådan... Nej, du har altså også rigtig flotte, sådan... De er okay at fylde i. Ja, der var lidt sådan i start lige ved øjnene, ja. Der, at der virkelig mangler. Ja, men nu her også, når vi tager dig op, så snakker vi også meget om det der med form, hvordan du kan lide det, og om du kan lide det med sådan en rund kant, eller mere sådan en markeret kant oppe i hjørnerne, så du får lidt mere det der løft, og også foran, om du kan lide det sådan, hvor det går ind. Altså, hvor hårene går ind mod bryn, eller om det bliver sådan lidt mere fluffy. Så jeg vil gerne have lidt mere fluffy. Okay, fint. Markeret sådan herude, ikke så runde. Nej, sådan mere markeret, så du får lidt mere det der løft. Ja, det er præcis. Ja, det er præcis. I love it. Jeg står lidt, hvor man kigger op. Det skal jeg. Jeg bliver også færdig med min uddannelse, men det er bare en HF. Sådan, det er jo ikke bare... Nej, man får til sygeplejersker, så det er bare sådan noget. Det var sgu skide hårdt. Ja, det er virkelig hårdt. Jeg glæder mig så meget til at være færdig. Det var bare noget af det værste, kan jeg huske. Ja, og det værste er også bare sådan, jeg har virkelig stresset mig selv oveni, fordi jeg skal flytte samme dag, som jeg bliver færdig. Så jeg sådan har sgu pakke og forberedt og pisse lort imens og den ting. Ej, puha. Og så skal jeg også på ferie sådan 5 dage efter, jeg flytter. Shit! Hold da op, du lyder bare som en travl pinde. Det er virkelig... Det bliver bare sådan en travl periode i dit liv, det der. Ja, og det bliver også en god periode. Men det er alt det der. Det er nogle gode ting, du skal igen lige efter en gang. Men det er godt nok sådan lige... Hvor længe holder det herinde? Jamen, man anbefaler jo 2-3 behandlinger med 5-6 ugers interval i start. Ja. Og så burde allerede efter sådan en anden, tredje behandling, så burde du på helt op til et år. Hold hvor du så kun skal lave de der årlige touch-ups. Ja. Ja. Og jeg altså, det der mest tager tid med mig under behandlingen, det er det der med, at det hele skal sidde perfekt. Ja. Jeg er meget perfektionist i det her, og det skal bare, altså det skal bare være så lige som muligt, og så symmetrisk som muligt. Ja.
Jeg elsker den her app, det der med, at man kan følge med som symmetrien og det hele. Hvad siger du? Det er fucking nice, men jeg kan se... Nå, hvad er det nu? Ja, den er lidt højere, så jeg ved ret, den her som er præcis i samme højde som den anden. Så vi kommer også til at plukke lidt her fra neden, så den får præcis samme højde som den her. Ja. Og selvfølgelig kan bryden aldrig blive 100% symmetrisk. Nej. Og det er jo fordi, vi ikke er symmetriske fra naturens side. Ja, de her filtre der, hvor man sådan prøver at se. Hvordan man vil sige, ja. Hvis jeg hold kæft, mand. Man ligner bare lige kommer ud. Her øverst, der kan du godt se, at den er lige under den sorte streg, den er lige over. Ja. Og det er den symmetri, som man ikke kan ændre fra naturens side. Ja. Men det vil man næsten ikke kunne spotte, for du kan se, at det er ikke engang en halv millimeter. Nej. Ja. Det er så fint. Ja. Det ser godt ud. Ja. Det er sådan lidt mere snatched. Yes. Stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Vi er godt i gang med alting, og det her er sådan, hvordan det ser ud indtil videre. Det er blevet tegnet op og fået farvet og bedøvet og alting, og det her det er... hvordan det sådan ser ud lige nu over på den anden. Jeg glæder mig virkelig meget til at se resultatet af det. Det bliver sgu fedt. Men lige nu ser jeg sådan lidt klovnet-agtig ud. Ej, så lidt sjovt. Okay, hej hej. Så typisk. Ens øjne ser nice ud i det der med ringlight. Ja. Hallo! Så. Vi er sådan hele vejen henne. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Helt inde. Ja. Jeg kan godt mærke, at de er lidt ømme. Ja, de er ømme, og du kommer også til at være ømme den første døg. Men hej. Men du får en ny kæreste. Det lyder vel. Det lyder vel. Det skal du sige. Det skal du sige så langt, det der. Okay. Så er vi færdige. Prøv lige se de der bryn. Du bærer dem så flot. Ej, de er så gode. Jeg glæder mig til at sådan se processen med dem. Mm. Ej, de er virkelig pæne. Virkelig pæne. Jeg er nu taget ind i Aldi for at handle lidt. Fordi, seriøst, overvej. De er så flotte. Jeg er så glad. Jeg er i chok. Det er den nye Aldi, vi er inde i. Mega pæn. Hvis den gider at fokusere. Ja. Mega flot. Kæmpe stor åben. Som man siger. Det er virkelig åbent hernede. Tæt på sådan Aros. Kæmpe stort. Jeg har aldrig været inde i sådan en stor Aldi før, tror jeg ikke. Og det er virkelig sådan ryddeligt og åben og lyst og nice. God belysning også, hvis man lige vender den der vej. When I see you, my heart starts racing. But I don't know if I like this chasing. And playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking. All of the time. Boyfriend, og vi har været nede i Aldi og sådan handlet en lille smule ind. Jeg er virkelig glad for min brynshøs. Man kan ikke sådan rigtig se det i det her lys, men I'm super happy about it. Vi var nede i den der Aldi, og så købte jeg nogle ting i det der Bake Off. Og jeg fandt en berliner pretzel. Jeg blev virkelig nysgerrig, for jeg elsker donut. Jeg er nysgerrig omkring, om der overhovedet er noget inde i. Det er altså ikke. Den er rigtig fluffy. Mmm. Ej, den er også en smule saltet. Så godt. Jeg er virkelig glad for, at jeg skal ikke gøre noget ved min bryn. Jeg skal bare lige sådan til touch-up om sådan 6 ugers tid. Der er sådan 3 gange, eller så man sådan skal til det. Og så er det måske bare en årlig omgang, at man sådan skal have. Fordi det er sådan semi-permanent. Men det er virkelig pænt. Nede ved Bytuba, som jeg har fået det lavet, der har jeg også fået lavet mine vipper. Og jeg vil gerne også have lavet andre behandlinger dernede. Og som jeg snakkede om før. Og sådan også snakker om lidt på Instagram og sådan noget. Jeg vil helt vildt gerne bare begynde at gå meget mere op i min hud og mit udseende i det hele taget. I forhold til hvad jeg har gjort sådan før i tiden. Og det er sådan sket i sådan små etapper. Og nu
er det bare begyndt at sådan virkelig tage god hånd om, eller jeg er begyndt at tage virkelig god hånd omkring det. Det her, det er et kæmpestort skidt for mig. Men jeg har altid haft sådan huller her, og det er der sådan en lille smule stadigvæk, men ikke meget overhovedet. Og de er blevet mere markeret, og de er også blevet en lille smule tykkere. Men det, hun ligesom gør, det er at sådan tatovere små hår på, og så farver og sådan noget. Men det ligner jo ikke, at der er blevet lavet noget. Altså, det ser jo naturligt ud. Jeg synes virkelig, det er vildt. Jeg er nu lige mødt på job, og det har bare været den travleste dag ever. Jeg har sådan 5 minutter eller sådan noget til at officielt møde. Men jeg var lige hurtigt hjemme og hente min madpakke, hvilket jeg egentlig ikke troede, jeg ville kunne nå, men det kunne jeg godt. Ja, det er så varmt. Det er så varmt i dag. Og så har jeg en aften med, endte sen. Og så skal jeg bare lige hjem hurtigt og kigge på nogle eksamensting. Og så får jeg sådan en rigtig travl dag i morgen, men det tager altid den tid. Jeg vil bare lige opdatere herfra med mit smukke nye brøn. Jeg kan ikke det. Okay, klokken er 10 minutter over 12. Jeg havde egentlig lagt ind i sengen lidt efter, at jeg havde fået fri. Jeg var hjemme sådan 10:45 eller sådan noget. Og så kom jeg lige pludselig i tanke om, at jeg egentlig var i gang med at vlogge. Og så fik jeg lige lyst til at vlogge en lille smule. Det har været en god dag. Det har været en rigtig travl dag. Jeg var jo nede og sådan få lavet min bryn, og jeg er seriøst så glad for dem. Jeg er virkelig, virkelig glad for dem. Og jeg kommer til at sådan lave en overall video, tror jeg, på et tidspunkt. Hvor jeg sådan går igennem alle behandlingerne til det. Og så ligesom forklarer min proces og min oplevelse og alt sådan noget med det, fordi det er det første dag, og det er sådan noget semi-permanent tattoo. Det er semi-permanent, fordi det kun er det øverste del af laget af huden, at der sådan bliver tatoveret. Ikke ligesom en almindelig tattoo, som kommer længere ned i huden. Så det forsvinder, når huden dør. Og igen, jeg kommer til at linke sådan hende lige præcis. Ja. Jeg havde også en rigtig god dag på job. Det var en af de gode dage. Jeg havde rigtig meget mentalt overskud, følte jeg. Jeg har så mange ting, jeg bare har lyst til at snakke om, når det gælder mit job. Og sådan, men jeg må jo ikke sige noget specifikt. Men jeg vil gerne sådan snakke om mine refleksioner og sådan noget. Men jeg tror, at det bliver sådan til lidt en anden video på et eller andet tidspunkt. Men det er bare virkelig vildt at sådan arbejde på plejehjem. Det er bare noget helt andet, end hvad man sådan lige forestiller sig på godt og ondt. Og ja, i dag var en rigtig god dag. Der er en ny borger, der bare er så sød. Og sådan, hun har bare ramt mit hjerte. Om 2 dage skal jeg op til min næste eksamen. Eller vi trækker i hvert fald der, og det er en 24 timers eksamen. Jeg tager det bare lidt på gefylen, og så må det bare være sådan. Cool. Mig og min bryn siger farvel. God morgen og velkommen til næste dag. Jeg er stadigvæk ikke helt vågen. Man kan se det sådan i mit ansigt, og jeg kan mærke det. Jeg tror, jeg sådan lige skal ud og skylde mit ansigt. Men jeg vågnede til en pakke fra Australien af. Og noget, jeg ikke havde tænkt over, var, at der var rigtig meget told på. Så jeg kom af med rigtig meget told. Så I skal ikke købe for det her mærke af, hvis I ikke vil bestille tøj, hvor I får 60% af prisen i told. Fordi det var ikke sjovt. Jeg skulle altså betale for det dobbelte. Jeg havde nemlig bestilt sådan en gang før, og så ville jeg bare sende det tilbage, så jeg kunne undgå at betale tolden. Men da jeg så bestilte det tilbage, så kunne jeg kun forstå kvælet. Så jeg blev nødt til at bruge pengene, og så kom jeg med tolden. Men jeg fik nogle andre farver, i stedet for at jeg kan bedre lide de her farver, end de andre, jeg havde bestilt i første omgang. Så det er godt. Der er sådan en mørkegrøn farve, som jeg elsker, og den her gule farve. Den er en lille smule stram herovre, hvor jeg er ikke så god til sådan stramt tøj. Jeg får sådan nemt kvalme. Men jeg tror godt, at det sådan kan gå. I think so. Jeg har bestilt 2 sæt træningstøj, som I også lige så. Og den ene sports BH er en lille smule anderledes end den anden. Jeg viste det også lige før. I'm happy about it. Den anden farve var sådan en lille smule lysere end den her. Og det er virkelig blødt at have på. Der er en YouTuber i Australien nemlig, som er sponsoreret af dem, og hun går bare i det hele tiden. Og så var jeg sådan, jeg vil også gerne prøve. Fordi så virkelig, virkelig godt, og hun sagde bare, at det føles så godt at have på, og det gør det virkelig. Altså, det er så lækkert. Kvaliteten er fantastisk. Men jeg betalte næsten 600 kroner i told for 5 stykker træningstøj. I'm not doing it again. Det var en dyr fejl at lave, men it's okay. Jeg vil ikke have noget at spise, fordi der går ikke særlig længe, før jeg skal ned og spise på en restaurant. Jeg tager allerhøjst en proteinbar eller sådan noget. Men ja, jeg vil bare lige vise jer træningstøjet i hvert fald. Jeg synes virkelig, det er lækkert. Jeg ved faktisk ikke, om det kommer til at genere mig, den her
Men det plejer det bare at gøre. Men den er virkelig lækker. Kvaliteten er så nice lagt på, og jeg synes, den sidder virkelig godt. Og så elsker jeg, at der sådan, at sådan en lille talje der. Ja, jeg elsker farven. Jeg elsker sådan gul. Everything with yellow, I love. Oh my god, der er meget mad. Det er bare lidt lavet, så jeg sidder det her. Tak. Oh my god. Sammen, ja. Hvad er det der? Det er dig, der har bestilt dem, tror jeg. Hvad fanden er det? Det har jeg da ikke bestilt, har jeg? Runde 1. Vi fik lige sådan nogle vaffelrejer, som bare ikke smagte så godt. Men resten gjorde. Oh my god. Det her ingefærgård til noget, det kan jeg bare spise rent. Nej, men jeg lytter, men så jeg bare... jeg er ikke god. Er det der ingefær? Mm-hmm. Det ligner sgu da næsten det der. Når det bare sådan sidder. Ja, det er ingefær. Mm. Jeg er midt. Jeg er så midt. Også på, vi skal have været der tilbage. Vi har stadigvæk en god del. Vi skal kæmpe os i mål med. Ja. Ja. Så er der. Og du har alle dine edamame med, som du kæmpede for. Ja, jeg kæmpede for min edamame. Min æbler. Men det smager godt. Der var også en lille smule problemer med sådan at få vores ting. Og vi fik noget forkert og sådan noget. Men det er fint. Vi bestiller okay. Også mange forskellige ting. Vi bestiller rigtig mange ting. Hvad kan man godt tage til mig? Ja. Vi kæmper bragt for dessert. Ja. Din klør ser bare vanvittigt ud. Så midt. Det var det værd. Det var det værd at komme sig selv og så kunne få det selv. Det smager virkelig godt hernede. Lad os se dig. Det ser der næsten noget af det bedste. På vortbygger, og hun bor i halvanden time uden at hun kan se dig. Vi kan få en dag. Ja. Vi er kommet ud derfra, og så spiser med det. Det er helt ekstremt. Det var rigtig meget mad, vi fik. Nu skal jeg lære hjemme og lave noget lige dig. Tømme ryggen. Ja, jeg gjorde det lidt derinde. Lidt. Tak for info. Ja. Du går forrest, hvad skal jeg? Det ser lidt creepy ud, men det er sådan flot. Og det ser vildt ud. Hygge! Ej, der er sgu da meget. Jeg ved, gå i noget tid, og nu begynder det bare at virkelig blive gråt, og jeg tror, det er livet. Ej. Don't you think? Det tror jeg. Lars sagde, at du kendte fejl. Jamen, det tror jeg. Jeg tror også godt. Og det var igen det der med hurtigst, det ved jeg ikke. Men det, jeg tror virkelig, det begynder at regne rigtig meget lige om lidt. Så nu skal vi bare skynde os igen. Men det var hyggeligt at sidde. Altså, vi nåede der et godt stykke. Mm. Vi gik en rigtig god tur. Og mange timer ude. Her er nu på regnen begyndt. Ja. Her, super lyst, mega cute.
og mørkt og dunkelt. Optag. Hallo, hvad skal jeg trykke på? Den røde? Hvad trykker på den røde knap? Halløj, det har været nogle hektiske dage. Den dag, jeg filmede, og vi var ude og gå og sådan noget. Mega hyggeligt der om aftenen, der så vi film, og vi bare kage. Den fik lidt for meget, men den smagte alligevel godt. Og så var jeg ude og danse lidt i regnen. Eller bare sådan stå. Det var alt for koldt til at danse. Jeg frøs lidt. I min krop, ikke bare sådan, du ved, fryse, når det er koldt, men jeg var bare sådan stillestående, fordi at det var koldt. Men det var i hvert fald rart. Det fik vi lige nogle klip af, det har ikke engang set tilbage nu. Og så i går, der trak vi til vores eksamen, og i dag har vi været op, og det har været den mest kaotiske effing dag i hele verden. Men det kommer jeg til at sådan fortælle om, når jeg faktisk laver en overordnet video omkring hele mit skoleforløb og sådan noget. Men jeg er done, og det gik faktisk, altså sådan, det gik virkelig, virkelig godt. Det gik så godt, som det overhovedet kunne. Selvom at vi havde en rigtig kaotisk start på dagen. Og jeg græd, og der var bare så mange ting. Men jeg tænkte bare lige, at jeg vil afslutte vloggen sådan for alvor, og så vil jeg gå i bad, fordi jeg har haft så meget angst ved. Og så vil jeg tage noget at spise, og så tage over til min kæreste, og så skal vi bare hygge. Eller vil lige ligge og putte lidt. Vi fejrer min karakter, og så er jeg i gang med at forberede til den næste. Lige så stille i aften. Jeg er allerede begyndt en lille smule, men det er ikke møg, og jeg mangler rigtig meget forberedelse. Ja, håber man ringer til mig nu. Men jeg vil i hvert fald sige farvel, og tak for nu, og tak fordi I har delt med mig i den vlog. Thank you.